Hendes Majestæt Dronning Margrethe og Hans Kongelig Højhed Prins Henrik vi takker dem for at have lyst til at komme her i dag på vores Thanksgiving giving. Day. Det Er meget i en meget så er at de har fravalgt mange ting som en tager kvinde som de har et at foretager sig for at hver vores selskab de betyder nej det betyder fuck nej det er lige meget bare fortsæt meget for os amerikanere hvor er det han ja at have et tæt samarbejde med den danske befolkning og den danske kongerige Thanksgiving er en meget speciel mærkedag for os, amerikanere. så Vi er meget beæret over at de har lyst til at fejre denne dag med os på vores. ambassade Vi har længe haft et partnerskab. som Vi har været meget glade for at og det. håber Vi selvfølgelig fortsat de vil støtte op. om Vi har været en i den en i en ja stor økonomikrise. Økonomisk krise. Fuck det. som Hvor er vi hen? Hvor? Vi har brug ja, her. ja, Vi stadig kæmper for at på styr. på Vi kan ikke på styr på det. alene Vi har brug for den og og deres land for at kom på vandet bene det igen på vandet. vi er der. Det er mig der siger vandet. Det er dig der skal sige igen. Så siger jeg det. Så det er jeg sikker på at vi kun kan komme ved at samarbejde. til Sidst vil vi gerne tak dem for de havde lyst til at dukke op på vores Thanksgiving giving Day.